Det her, det er jo i høj grad en dag, hvor vi samles på kryds og tværs af branchen. Konkurrenter og kollegaer og whatever, det betyder sådan set ikke så meget, men det handler om, at vi kan møde hinanden, og vi kan få nogle inspiration for nogle oplæg. Det der med, at vi en gang imellem kan trække en dag ud af kalenderen, mødes, høre nogle interessante oplæg og få snak sammen. Det er det, hele dagen kommer til at rejse om. Det er vigtigt for mediebranchen, fordi det går så stærkt lige i øjeblikket. Teknologien de udvikler sig med lynets hast, og hvis du ikke hele tiden bliver opdateret, jamen så falder du simpelthen bagud. Så det er vigtigt at have diskussioner, høre de oplæg, tale med dine kollegaer om, jamen, hvad har I gang i, hvad rører sig? Og så kan vi blive inspireret af dels det, vi hører, og dels, hvad vores kollegaer fortæller os. Jeg tror, det er en altid mulighed for mange spillere, både her i landet, men også andre steder, at få ny inspiration og få en idé om, hvad der rører sig derude. Der er masser af virksomheder, som har gang i mange spændende ting, som alle kan lære noget af. Når man bare er to mænd, der sidder nede i en kælder, så er det, altså, det er nødvendigt at komme ud og møde virkeligheden en gang imellem. Så det er klart, at man får jo måske nogle hints om, hvor det er, man skal hen, og hvor det er måske svaghederne i ens produkt er, og hvad man skal arbejde på. Så det er super værdifuldt. Jamen, jeg ønsker alle, at de tænker, at jeg har haft en rigtig god dag, jeg har lært noget nyt, hørt noget inspirerende, og jeg i høj grad har haft tid til at snakke med mine kollegaer, som måske arbejder i en anden virksomhed, og vi måske på et eller andet tidspunkt kan lave noget samarbejde om noget innovation og nogle ting. Det ene ting, det er, at man har lidt, hvad skal man sige, lidt competition på indhold, på journalistik, men det behøver vi ikke at have på teknologi. Vi behøver ikke at lave de samme fejl, som en anden har lavet. Vi kan lige så godt lære af hinanden, og det er det, man kan bruge dagen til.